Hej alle sammen, jeg hedder Gina, og jeg bor i Brande, og jeg er 42 år gammel. Jeg er født i Filippiner og levet at synge, da jeg var 18 år. Og jeg har rejst verden rundt på grund af den der talent, jeg har. Faktisk, jeg mødte min mand, da jeg optrådte i Grønland, Nuuk, Grønland. Så han er min største fan. Jeg er faktisk meget taknemmelig med musikken, fordi det har givet mig så mange ting. Så derfor, jeg elsker bare musik. Hej alle sammen, jeg hedder Gina, jeg kommer fra Brande. Og i aften, jeg skal give dig en rocksang. Så jeg håber, at I synger og danser med. Tak. Se her. Oj, jeg vil så gerne rejse. Jeg vil så virkelig gerne rejse mig også. All the men come in the spaces. Det bliver spændende. Nej! Nej, hvor er det sådan så god. You don't look at the faces. Det er jo Tina Turner. And you don't ask the names. You don't think of them as humans. You don't think of them at all. You keep your mind on the